En ny evolution for rørspecialister. Bagequip præsenterer MC Duo. Let, bærbar og betjent af en enkelt operatør. En revolutionerende og patenteret teknologi, der med sine 2 kabler gør det muligt at arbejde på forskellige typer tilstoppede rør. Fra de mindste som vaskeafløb, til de større som toiletafløb. MC Dual udfører det arbejde, der normalt kræver 2 separate maskiner helt alene. Den arbejder med kirurgisk præcision, fjerner selv de hårdeste blokeringer, uden vandspild og uden emissioner. Bagequip MC Dual. Fordobbel dit potentiale. bagequipworld.com